siden af King's Cross, Ida. Ja, det er blevet køligere. Ja, det er det. Beautiful. Alberte? Det gør, at der kommer ikke så meget lys ned. Tell us about it. Foran. Okay, så hvad hvis det er her? Vent. Jeg skal lige langt nok væk til, at det virker. Der er en kaffebar derovre. Jeg ser 3 etager. 3 etager. Og sådan en stor klokke. Det er lidt nymoderne, den her del af det, ikke? Det er det faktisk. Det Og så kommer den gamle. Den gamle, men det er stadigvæk, altså det er tastefully. Ja, tastefully. Jeg prøver, skal vi gå tættere Og på? så har Lasse, fordi det lige stod der. Og har mange mennesker. Han er en del af tastefully. Men det er klart en nymoderne del derinde. Ja. Lige der, ja. Og så er det sådan lidt ældre. Lidt ældre herovre. Attention! Og brune sten. Brune sten. Sådan lidt. Brune sten. Lidt Skal vi gå op foran og se? Lad os gå op foran og se. Take os der, Alberte. Og hvad vi så ser her er et tydeligt nyt område med nogen. Altså et forsøg på at gøre byen grøn. 2 McDonald's lige ude foran. Ja, 2 McDonald's. Og en Burger King. Og en Burger King. Nu prøver jeg at gå og forklare her om byen, sådan arkitektur Så vil jeg blive virkelig fed. og baggrund, og så skal vi komme ind på McDonald's. Det er også en del af det. Okay, så der er det forsiden. 2 store haller med sådan store haller. Hvad? Stort. Han er tydelig på at gå derind. Kom. Nu er det ydersiden, vi skal beskrive, Ida. Der står no entry. Vi går ind og ser, hvordan det I må ikke gå derind. Rebels. Der står no entrance. Det er jo ikke meningen, man må gå derind. Guys. Jeg håber, de får den. Så står vi her og spiller bagklog, ikke? Hej. King's Cross. Beautiful day. Welcome to the weather outside. Wait, order. The weather outside is not so good. No. The cloud has been here all day. But yes, tomorrow we hope for sun. We pray. And that's it for the King's Cross station. Reunion.